Velkommen. Mit navn er Bille Albrechtsen, a.k.a. Eko, a.k.a. ETDC. Og med mig har jeg min main man, Oliver Brandel, uden noget alias. Men det her, det er første afsnit af På Fri Fod. Bam! Her i første afsnit af På Fri Fod, der vil vi starte ud med at kigge på, hvad der er droppet i den her måned, og hvad vi eventuelt selv har købt. Og så tager vi hjem til en fyr, der hedder Bille Jonsen, min navnebror, som er en af dem, der fik mig til at starte i sneaker-gamet. Og han har en sindssyg samling og ligger blandt andet inde med en Jordan 11 fra 2003, som ikke er blevet genudgivet siden. Når vi runder af, der vil vi lige komme igennem, hvad der kommer næste måned, og igen, hvad vi har tænkt os at købe, fordi lidt handler det jo også om os. Lille bitte smule. Og jeg vil starte ud med hurtigt at fortælle om Jordan 10 Steel, som kom i den måned. Ja. Super fed sko. Meget smooth. Ikke så mange detaljer, som man lige ser. Men så vi har snakket om, gemmer der så mange detaljer i skoen, som for eksempel outsolen med en masse datoer på, eller årstal for, hvornår Jordan har vundet forskellige ting gennem sin NBA-karriere. Så super fed, smooth sko med en masse gemte detaljer. Og går til det meste, ikke? Ja, fuldstændig. Noget andet, som også går til det meste, og som er droppet i månedens løb, det er en Nike Air Huarache, en Tinker Hatfield-kreation, som man kan sige var forgænger til Air Jordan 7'eren. Og den er droppet i en helt sort model, og blandt andet droppet i Foot Locker, så det er nok en, der skal ind og finde, tror jeg. Sindssygt sko. Ja. Så vil jeg snakke om Nike Air Zoom Flight 98. Også Flot navn. Rigtig flot navn. Også er kendt som The Glove, Gary Paytons signaturmodel. Super fed sko. En forgænger for XX8'eren, Jordans XX8'er. Med Der er nok lånt lidt en indersko, og så ligesom en ydersko, hvor du kan lyne op. Vi tror ikke, så vidt vi ved, at den ikke kommer til Danmark, men helt klart noget, der er meget specielt. Ja, alternativ sko. Det må man sige, godt kunne tænke at få ind. Men noget, der er droppet i Danmark til gengæld, det er LeBron 11'eren i colorwayen, der hedder King's Pride, som jeg selv har været inde og samle op. Og det er en fucking sindssyg sko. Jeg er stor LeBron-fan, og den her sko, den er lige noget for mig. Jeg synes også, jeg har kigget på den her, jeg har ikke været helt vild med den, men efter at have set den på Billes fødder og så videre, så begynder jeg sgu at holde mere med at sige. Det var den forgangne måneds drops. Ja, jeg hedder Bille Jonsen, jeg er 26 år. Jeg arbejder i Foot Locker, har gjort det i 2-3 år efterhånden. Og godt lide sko. Det første par, der virkelig gjorde mig hooked, det er fundet frem her, det er en Air Force One. Nike Air Force One selvfølgelig fra 2008, som jeg fik i forbindelse med tidligere arbejde, jeg havde. Den er lavet i forbindelse med OL, der var dengang, og lavet samme overdel som det mønster, som de brugte på det stadion, der skulle bygges i Beijing. I fuld læder, den har Air Max seat, det er lidt specielt også på en Air Force One. Den gjorde mig helt vildt hooked, den her sko, for en 5 år siden. Ja, godt spørgsmål. Jeg tror, jeg begynder at se mig selv som en samler, da jeg efterhånden havde fået bygget et okay stash op. Men nok 4-5 år siden, da jeg havde fået en del i hus, der begynder jeg nok at tænke over, at det er nok blevet en rigtig samlerting nu. Nu er det ikke bare, fordi jeg godt kan lide at købe et par sko. Så det. Og hvor hurtigt accelererede det fra den Air Force One der, til at du fik rigtig mange par? Der skete lige pludselig rigtig meget, bare på et halvt år. Lige pludselig havde jeg måske købt 20 par sko på det år, og siden da er det også bare stukket mere af, kan man sige. Som I kan se, så er jeg jo virkelig glad for Jordan-linjen. Og et mål er helt sikkert at have nærmest alle af de originale farver på alle modellerne op til nummer 14, som er den, han spillede sidst i. Det er helt klart et mål. Hvis jeg skulle nævne en sko, som jeg rigtig gerne vil have i min samling før eller siden, det er en dobbeltpakke Jordan lavet i 2006, som hedder Defining Moments, som består af 6'eren og 11'eren, men en lidt mere luksuriøs udgave med noget guld detaljer på og sådan noget. Den vil jeg rigtig gerne have, før jeg ikke gider samle med i hvert fald. Og når vi nu snakker om sko, der er rigtig fede, har du så en sko, du synes er sindssygt overvurderet i sneakerverdenen? Det synes jeg, der er nogle stykker, der er for tiden. Jeg ved ikke, om jeg vil sige, at Air Force One er overvurderet, fordi man kan ikke rigtig overvurdere så classic en sko et eller andet sted, men den er bare meget overeksponeret i hvert fald, specielt det sidste halvandet års tid. Alle aldersgrupper, alle typer mennesker skal lige pludselig have helt hvide Air Forces, alle skal have uptowns. Det kan ikke gå hurtigt nok. Så overvurderet ved jeg ikke, fordi den er en classic, man kan ikke rigtig pille ved den. Men jo, sådan noget som Kangaroos,
Det synes jeg lidt er overvurderet. Det er måske, fordi jeg ikke rigtig selv føler det så meget. Få modeller kan godt pull off, men det er blevet helt vildt stort lige pludselig. Kangaroos, de gamle løbesko med lommer i, jeg ved ikke hvad. Dem, og det synes jeg, det forstår jeg ikke. Det synes jeg er overvurderet. Har du, når vi nu snakker om at købe sko og ligesom skaffe sig alt det heat her, du har stående, har du et stil, som du virkelig har gjort, hvor du tænkte, det her, det er sindssygt, der tog jeg virkelig røven på ham, der solgte mig det? Ja, det er sket i årenes løb, at man har lavet nogle rigtig heldige handler og nogle stile, som du selv siger. Jeg kan da vise et eksempel, hedder det. Det er helt klart den her, som også er en af mine absolut favoritter i samlingen. Jordan 11 Columbia. Den her fra 2003. Og den tror jeg købt for 500 eller 600 kroner. Og den går for i hvert fald, jeg ved ikke, 3.000 kroner på eBay måske. Og er ikke blevet genudgivet siden 03. Og der er rigtig mange, der ser, at den skal komme ud igen snart. Men den er jeg virkelig glad for, at den fik jeg for ingen penge. Har du så nogle sko, hvor du synes, at det er en sindssyg fail, hvor du har købt den for måske lidt for meget efterfølgende fundet ud af, at den kan du ikke videre sælge, eller den er bare... Ja, lidt som vi snakker om, da I kom. Så den Ewing, der kom genudgivet her i år, 33 High, Ewings egen linje dengang. Der var i New York, da den kom, og jeg måtte have den, fordi jeg synes, den var sindssygt sprød, men da jeg ligesom fik dem hjem og har prøvet dem på, de er jo, I kan se, den er jo kæmpe stor, og det ser lidt sjovt ud. Så den, jeg vil ikke sige, det var den største fail, for jeg synes ikke, den er rigtig fed. Men den kunne være et bud på, at man godt kan komme til at købe noget indimellem, som man måske bagefter ikke rigtig var så hooked på, men som man troede. Og hvordan har du det generelt sådan noget med at gå med dine sko og så videre? Det... Ja, men altså, ja, jeg er helt klart fan af, at man skal gå med sit lort. Man skal helt klart gå med sin kiks, så andre kan se det, og så man selv kan vise dem i gadebilledet, og fordi det er sko, de er lavet til at gå med. Men der er også mange sko, som jeg ikke har gået med. Er der nogen, du aldrig kommer til at gå med? Nej, det tror jeg ikke. Så er dit mål... Ikke bevidst i hvert fald. Altså, hvorvidt spænder dit misbrug? Nu kan vi se en masse Jordans her på væggen, men jeg ved, du også har andre ting. Ja, jeg samler kun på Jordans, eller jeg har ikke kun Jordans i min rotation i hvert fald. Air Max er jeg rigtig glad for forskellige Air Max-modeller. Air Max 1'erne har jeg altså rigtig godt kunne lide. 87, det er genproduktioner fra de første farver. Dem har jeg nogle forskellige udgaver af. En collab som den her, lavet med Parter fra Holland. Sindssygt glad for. Den er ret svær at opdrive til en ordentlig pris i hvert fald. Så Air Max kan jeg rigtig godt lide, men jeg er også rigtig glad for Foam Posits, dem der står bag ved mig. Adidas løbesko, you name it, Asics, jeg kan lide mange forskellige ting. Hvis du skulle vælge én sko at have på resten af dit liv, hvad skulle det være? Så spørgsmålet, om det skulle være komforten, eller om det skulle være det vildeste heat. Men det ved jeg satme ikke, mand. Et par Jordan 1'er, den tror jeg skulle være så ikonisk og så personlig en favorit, at det vil nok være sådan en, der vil jogge rundt i til den dag. Og hvad synes du er det bedste release i år indtil videre? Jamen, jeg tror faktisk, jeg viser noget, som jeg har skaffet, men som ikke er en Jordan. Adidas. De lavede i år en collab med Babe og Undefeated, som jeg synes var sindssygt sprød. En ZX 5000 og en Campus. Og det synes jeg er en rigtig vild release i år, som ikke er en Jordan. Har du et eller flere par Beaters? Og hvorfor er det lige? Ja, Beaters, det har jeg i hvert fald. Jeg har taget lidt ind her, som jeg kan vise. Det er nogle af de sko, som jeg bruger, som jeg ikke gør noget, at de bliver fuldstændig smadret. Et par 90's, Air Max 90, Puma Suedes, og nogle Nike Free tilbage fra 05. Og alle sammen, fordi de er pissebehagelige at gå med. De går til det meste, og det er ikke noget, jeg vil begrave mig selv over, hvis jeg har dem på i regnvejr eller andet. De går i stykker. Har du en god historie om en eller anden sko, som du gerne vil fortælle? Eller i forbindelse med sko, det kan også være camper, eller en sko, du ikke har fået? Ja, vi kan da fortælle om denne her. En Nike Air Trainer. Bo Jackson udgave, der kom for et par uger siden. Der fik jeg et par fra Foot Locker, men det viste sig, at de par, der var kommet til Europa, ikke havde den detalje, som de amerikanske par har fået. Og det var den detalje, der var et Raiders logo på hælen her. Det blev rigtig over, så jeg fandt hurtigt en, der solgte et par fra USA. Og så fik jeg solgt mit eget par, og så fik jeg den detalje ekstra. Den detalje, jeg gerne ville have. Har du så en top 3? Jeg har en top 4, hvis det er i orden, dagens anledning. Helt i orden. 4 sko, som jeg ser som nogle af dem, jeg er gladest for i hvert fald. Lad os starte med den første. New Balance Stable New York collab, den med Dune, som du måske kender. Tilbage fra 2007, tror jeg, er ikke helt sikker faktisk.
dem har jeg fået til en billig penge, og dem er jeg sindssygt glad for. Dem vil jeg aldrig nogensinde få igen, hvis jeg kan glemme. Hvordan skaffede du dem? Var det svært? Svært og svært. Jeg stødte på en dansk annonce på enten en af de her sider, Blå Avis eller Trend Sales, og lavede et stil på dem. Så det var fantastisk. En Foamposite, det er faktisk en sample fra 97, hvor de kom ud. Det er en meget speciel sko. Det er meget sådan love it or hate it. Nu ved jeg, at du er rigtig glad for dem, Bille. Stor fan. Men den fik jeg også til ikke særlig mange penge for et par år siden. En privat sælger, der har brugt dem i 90'erne til at spille basket med. Den er virkelig ikonisk, synes jeg. Den har et super fedt design med det her Foamposite materiale, som det hedder. Den er mega, mega glad for. Et par Nike Airflow i en original farve. En genproduktion dog fra et par år siden. En sindssygt behagelig sko, som har det her neopren overdel, som man kender fra Huaraches blandt andet. Den er jeg mega, mega glad for. Sidste par, 11'eren igen, som vi havde fat i tidligere, den er jeg også rigtig, rigtig glad for. Glad for at eje. Så det bliver den sidste. Har du et råd til unge sneakerhead bowlers ude i verden? Det må både være sådan en moralsk opsang til, hvad de ikke skal rocke, eller til, hvad de skal gøre for ligesom at skaffe sig nogle sko. Et råd for en gammel kat? Jamen, jeg vil i hvert fald sige, at hvis der er noget bestemt, man gerne vil have, så lad være med at give op, selvom man ikke får den i første omgang eller andet. Man kan sgu altid blive ved med at søge den på nettet og så videre. Så have noget tålmodighed, hvis der er noget bestemt, man gerne vil have. Det er helt klart et godt råd. Ja, jeg håber, folk er stoppet med at putte deres bukseben ned i sokkerne. Det skal man helt klart lade være med. Det er fandme et no-go. Men jeg håber, den er død. Jeg synes ikke, jeg har set det så meget på det sidste. Ikke så meget andet. Gå med jeres sko. Gå med de sko, der bliver erhvervet. Jeg vil bare stille dem op eller gemme dem på is, ligesom jeg selv har gjort det nogle år, men gå med jeres lort. Men det er et fedt projekt, det kører. Det håber jeg kommer langt med det helt sikkert. Glad for at være første mand på det. Vi er glade for, at vi måtte kigge forbi. Altid velkommen. Bum, så er vi tilbage. Og der skal lige lyde et stort tak til Bille Jonsen, fordi at vi måtte kigge på en samling. Og hvis du sidder derhjemme og tænker, at du har en masse heat, og at din samling kan slå Bille, så skriv os en besked, fordi så kan det være, at det er dig, vi kommer ud og hilser på næste gang. Nu skal vi snakke om næste måneds releases, og det kommer lidt til at stå i Nike og Air Jordans tegn igen. Det kan vi ikke komme udenom. Nej, det er der vi har vores spidskompetence, kan man sige. Det må vi sige, og vores kærlighed. Ja, lige præcis. Og noget der dropper, det er en LeBron 11 igen. Der dropper en masse colorways her i kommende tid. En University Red hedder colorwayen, og minder lidt om Nike Air Foamposite 1. Metallic Red colorwayen, det her metalliske røde look, den har, det synes jeg er sindssygt fedt. Der er stor fan, så den bliver jeg nødt til at pick op på release-dagen. Jeg synes måske, der er lidt overkill. Og er mere til den, der hedder Gamma Blue, der også dropper i samme måned. Ja. Jeg er generelt bare glad for de blå colorways, der bryder de der bread colorways der. Jeg synes, det er fedt, at det stikker lidt af, uden at blive for voldsomt. Også ligesom de foams, jeg har på i dag. Foamposite One Royal i blå, super fede. Så det er lidt mere mig. Men og bryder også lidt med alt det her Bulls Heat, hvor det sorte hele vejen igennem. Lige præcis, så det er fedt, men fed model. Og noget andet, der dropper, det er en Jordan 5 Laney og en Jordan 5 Oreo dropper i løbet af november begge to. Hvad vil du helst have dem? Helt klart Oreo'en, vil jeg sige. 5'eren Laney, fedt. High school color, super fedt, synes jeg også. Det må man sgu give thumbs up for, men... Ja, det her gul og blå. Det er ikke så godt på en sko, vel? Nej, det synes jeg ikke. Med mindre man er Bondi-fan, og al respekt for det. Men jeg synes, Oreo'en holder. Lige præcis. Og også se på andre modeller, Jordan-modeller, at det holder. Ja, lige præcis. Oreo det her sorte, og også det her sorte ruskin, ikke? Det kommer også på Grape 5'eren, som jeg ved, du ligger inde med. Ja, fed Black sko. Grape. Lige præcis. Rigtig, rigtig smooth design, så den tror jeg, at vi begge to skal have fingrene i, måske. Det er men jeg ved, at du er sådan lidt alternativ med at gå ud og købe. Jeg ved, du synes, det er sjovere at finde noget brugt, og så købe det. Jeg skal jo for eksempel ud og købe LeBron 11 University Red, når den dropper, men det skal du ikke. Nej, jeg tror det ikke. Jeg kan sgu godt lide at finde nogle ældre ting, der måske er lidt svære at finde, men det er bare fedt, synes jeg, at finde noget lidt ældre, noget der måske er glemt lidt, eller...
Men og så er det også fordi, jeg godt kan lide de gode priser, man generelt Ja, får lige på brugte præcis. sko. Og det er jo også der, man laver steals, ikke? Altså, Helt klart. som Bille Jonsen snakkede om, da vi var hjemme hos ham. Så hans Columbia 11 fik den for hvad? 500-600 kroner. Det er jo det. Det er jo helt tosset, så hvis man skal have stealen, så skal man ligesom lede rigtig længe på den blå avis, trend sales og så videre, ikke? Lige præcis. Det er der, man sender guldet. Men jeg kan også godt forstå, som du siger, at det fedeste at være den første, der stikker foden i skoen, Ja, det ikke? er lidt sjovere, ikke? Det står der med... Hvor den med lugter noget, der- helt ny, lige og ikke præcis, lugter af en lige eller præcis. anden persons sugertand. Ja, og man kan føler, jeg at det er tro. lavet kun til en selv, ikke? Lige Det præcis. synes jeg, der er noget fedt over. Så det var næste måneds release. Ja, og så vil vi egentlig bare gerne sige tak, fordi I kiggede med her på Lige vores præcis. første afsnit Det af var På fucking Fri Fod. fedt. Skide sejt, og vi har glædet os sindssygt meget til det. Sindssygt meget. Og vi håber, I vil byde ind med, hvis I har en fed samling, som I gerne vil vise frem, eller hvis I har nogle forslag til, hvad vi kunne gøre bedre, eller hvis I bare har nogle props til os. Lige Ja, præcis. eller hvad I har købt i den her måned, hvad I skal købe. Det behøver sikkert være Jordan eller Nike jo. Lige præcis. Fedt med nogle inputs omkring nogle andre mærker også. Super fedt, så kom med alle inputs I har. Ja. Men tusind tak, fordi I kigger med, og vi ses en gang næste måned. Det her var første afsnit af På Fri Fod. Bang!